Jeg vil her give et eksempel på en indledende litteratursøgning til større skriftlige opgaver, mere specifikt SAP. Jeg er der i processen, at jeg har valgt 2 fag, matematik og historie, og det har jeg, fordi at jeg regner med, at der ligger måske en opgave i at kunne skrive om kryptering og kodning, og mere specifikt for historiedelen, Enigma-maskinen, som tyskerne anvendte under 2. verdenskrig til at kode deres meddelelser mellem deres ubåde. Som forarbejde til min søgning, så har jeg læst mig lidt ind på emnet via Den Store Danske og Wikipedia. Det er simpelthen bare den Wikipedia-artikel eller Store Danske artikel, der ligger under Enigma. Og derigennem har jeg prøvet på at finde nogle relevante søgeord, som jeg kan bruge nu her. Sådan her ser Bibliotek.dk's side ud i sit udgangspunkt, når jeg trykker ind på den, og det vi i første omgang skal koncentrere os om, det er emnefeltet heroppe. Som der står her, så søger vi alle materialer, vi søger på hele Bibliotek.dk's database. Og det er som udgangspunkt det, vi vil starte med. Jeg prøver meget opfindsomt at skrive Enigma og sige søg. Det bringer mig frem til 2463 hits, hvilket mildest talt godt kan være en kende uoverskueligt, så derfor skal vi prøve at koncentrere os om afgrænsning af søgning herover til venstre. I første omgang, der er selvfølgelig mange forskellige måder, vi kan afgrænse på, men i første omgang, så vil jeg sige, at det skal være dansksproget. Og så vil jeg gerne have, at det er en bog. Så fik vi vores søgning ned på 38 resultater, og vi prøver lidt at gå til dem fra toppen af. Operation Ultra. Under beskrivelsen så kan vi se de emneord, den er listet under, og det er alt sammen noget, der godt kunne være relevant for vores opgave. Den har altså rimeligt omfang, og det er faglitteratur, vi kan se på fagnummeret hernede. Det er jo alt sammen godt nok, men den er godt nok sparsom med, hvad den ellers giver af oplysninger, så derfor vil jeg lige prøve at se, om jeg måske kunne blive lidt klogere på, hvad det egentlig handler om. Og som I kan se, så har jeg googlet Operation Ultra allerede. Der har vi forfatterens Wikipedia-artikel, og under den er der ovenikøbet et særskilt afsnit til lige præcis The Ultra Secret, som er den engelske titel på bogen. Jeg skal nok spare jer for at læse hele artiklen. Det der sådan er kernen i det, og væsentligt for os, det er, at det er overordnet set et værk, der er blevet kritiseret en del for at sætte ham selv lidt rigeligt i centrum, og måske også løbe lidt med halve vinde, og så videre, så videre, så videre. Det kan godt være, at det bare er onde rygter, men i første omgang synes jeg, at det gør, at vi lige prøver at kigge et andet sted, om vi kan finde noget, der er relevant for os. Så den lukker vi. Den næste Enigma-jagten på nazisternes kodemaskine, Stephen Harper, kan vi se her i beskrivelsen, at den tager udgangspunkt i selve erobringen af Enigma-maskinen, hvor de allierede de får den nubbet fra tyskerne. Den har også et rimeligt omfang, og det er faglitteratur. Så om ikke andet så for baggrunds skyld, så synes jeg, vi skal nå den med. Den næste Enigma er et dilemma. Den kan vi se her under beskrivelse, at den drejer sig om de dilemmaer, de problemer, der opstod for de allierede efter de havde erobret den her kodemaskine, og se hvordan de faktisk kunne bruge den på fornuftig vis, så tyskerne ikke fandt ud af, at de havde den. 93 sider, og vi kan se i målgruppen, at det faktisk er os. Det er gymnasieskolen. Så den vil være rigtig fin at få med os. Den nupper vi også med. Som sagt, så er der jo 38 hits. Der er flere titler, vi kunne kigge på, men jeg er tilfreds indtil videre i forhold til selve Enigma-maskinen og få de her 2 værker. Om ikke andet, så kan det gøre mig klogere til at vide, hvor jeg skal søge efterfølgende. På min læsen op på emnet er jeg kommet frem til nogle søgeord, der kunne være relevante. Den første, det er
Marian Rejewski, som jeg fandt ud af var en polak, der var en af de første, der faktisk kunne bryde den her Enigma-kode og satte hele brydningen af kodesystemet i gang. Og en søgning på ham, det giver dejlige 2 hits, og jeg skøjter lidt elegant hen over den første, da jeg kan se det på polsk, og det er ikke noget, jeg er skideskrab til. Den næste her, det er The German Enigma Cipher Machine Beginning Success and Ultimate Failure. Kan vi se her, har en masse emner, der passer lige på det, vi skal bruge den til. 439 siders polsk kryptering kunne godt virke som lidt en tung omgang, men hvis man kigger hernede under indhold, så kan man se, at den er hovedinddelt i kapitler, hvor vi jo selvfølgelig ikke behøver at læse den fra ende til anden, men vi kunne måske bruge den som nedslag til forståelse af kodebrydning og betydningen af det. Så den synes jeg også, vi nupper med. En anden fyr, jeg fandt ud af var vigtig, det var en ung mand ved navn Alan Turing, som var en af hovedmændene fra britisk side til at få brudt koden. Og han er også en så populær herre, så det giver 261 hits. Jeg prøver lidt at indsnævre på samme måde, som jeg gjorde før, ved at tage det danske og se under bøger. Det giver mig de her 2, hvor den første her Syndefaldet i Wilmslow, der kan vi hurtigt se, at det er en krimi, og uanset hvor spændende det så kunne være, så er det nok ikke så relevant for vores fagopgave. Den næste er Opfinder og pionerer fra Gutenberg til Gates. Kan vi se, at det er overordnede biografier over opfinder med historisk betydning. Det vil sige, at det er baggrundsfortælling og overordnede karrierebeskrivelser, hvor man går ud fra af en lang række personer, og deriblandt ham Alan Turing, som vi gerne vil vide noget mere om. Om ikke andet, så kan vi se, at det vil være godt for os til måske at blive klogere på ham her, og eventuelt finde ud af, hvor vi ellers skulle søge, hvis vi vil vide mere. Den nupper vi med os. Derudover så har jeg fundet ud af, at mange af de her kodebrydninger, de foregik i stedet hed Bletchley Park i England, som har fået nærmest ikonisk status ifølge Wikipedia. Og det kunne være, at vi kunne finde noget på den. Hvis vi nu laver samme afgrænsning, som vi har gjort før, så kan vi se under sprog her, at hvis vi afgrænser til dansk, så får vi kun et enkelt søgeresultat. Og vi kan se på symbolet herude, at det er en avisartikel. Det er slet ikke fordi, at det ikke nødvendigvis er relevant for os, eller en tidsskriftsartikel, undskyld, men altså det kunne være, at vi kunne låne den til igen baggrundsviden og så videre, men lige i første omgang, så er det primært bøger, værker, jeg søger. Så jeg prøver lige at krydse dansk af igen. Og det giver os jo 70 hits, og hvis vi prøver at tage bøgerne, så kan vi se, at det giver en del resultater. Her der kan det selvfølgelig være vanskeligt at finde ud af, hvad man helst vil have, og det er jo selvfølgelig oplagt at lave en søgning på de forskellige områder, og det handler selvfølgelig også meget om, hvordan I gerne vil vinkle jeres opgaver. Jeg kunne måske godt forestille mig, at lige præcis det, der skete i Bletchley Park, hele arbejdsprocessen i det, kunne være spændende på min opgave, så det her The Secret Life of Bletchley Park, som ligesom tyder på, at det beretter noget om, hvad der foregår, eller hvad der foregik i selve kodebrydningsprocessen, kunne være relevant for mig. Har et rimelig omfang, så videre, og emneordene de passer. Den prøver jeg nok med, se om det var noget. Det var nogle relativt specifikke søgninger på først Enigma-maskinen, så Marian Rejewski, Alan Turing, og nu her til sidst Bletchley Park. Det kunne vi blive ved med, afhængig af, hvordan vi vil vinkle vores opgave. Det var bare for at give eksemplerne. Det vi så kan gøre nu, hvis vi måske skal søge mere overordnet emnebaseret, det er, at vi kan trykke herovre på flere søgemuligheder, hvor vi under emne
kan skrive for eksempel matematik. Og det vigtige er, at man lige får sat en stjerne efter hver matematik, eller hvert emne, man gerne vil have søgt under. Og det, der kunne være relevant her, det kunne fx være at skrive kodning stjerne. Det den så gør, det er, at den går på tværs af alt materiale og finder det frem til jer, der specifikt har både matematik og kodning i deres emnefelt. Det vil sige, at begge dele skal være opfyldt. Det prøver vi at søge under. Det gav 11 hits. Den første her, fejlkorrigerende koder, det er en gymnasie-håndbog, lærebog, vi kan se her under indhold, motivation, matematisk beskrivelse af koder, dekodning, grænsekoder osv. osv. Jeg kan lynhurtigt afsløre, at jeg er ikke matematiklærer, men jeg kunne forestille mig, at den her måske kunne være fin at låne til en indgang, en introduktion til selve kodning og til matematikdelen i det, altså som introduktion. Så har vi en engelsk bog her, endnu en engelsk, og en videnskabelig artikel, en tidsskriftsartikel. Og så det sidste hernede, der har vi den tidlige kodningens historie, et undervisningsforløb, og RSA og den her i anvendte matematiks historie, et undervisningsforløb til gymnasiet. Omfanget 67 sider, og da det nu er rettet mod gymnasiet og netop handler om det, vi skal bruge, så kunne det måske være relevant for os. Så jeg synes, vi når på både den og den her med. For at dække lidt af historiedelen, så kan vi også prøve at lave en søgning på de her ubåde, som efterhånden er gået op for mig, at de fylder en del i netop dette emne, og så kunne vi jo, for at det ikke bare bliver alle verdens ubåde, prøve at skrive 2. verdenskrig stjerne. Det prøver vi at søge under. Det giver 842 hits, så jeg tror igen, jeg vil prøve at indsnævre til dansk og bøger. Det giver 32 hits, og igen, helt afhængig af hvordan man vil lægge sit fokus, så er der flere af dem her, der kunne være relevante. Jeg kunne godt tænke mig noget, der overordnet set handler om forløbet af ubådskrigen. Så mange af dem her, der måske i højere grad handler om specifikke episoder, specifikke slag osv., er måske ikke så meget noget for mig. Så slaget om Atlanten her. Historien om ubådskrigen i Atlanten under 2. verdenskrig med øjenvidne osv. Et rimeligt omfang, og igen det er faglitteratur, så den når jeg også med. Det har ført mig frem til en foreløbig litteraturliste, og igen det er vigtigt for mig at sige, det er ikke nogen facitliste til emnet. Det er et eksempel på, hvordan en litteratursøgning kunne foregå. Hvis jeg får lånt det her, eller bare noget af det, så vil jeg være en del skridt nærmere at kunne få afgrænset og defineret mit endelige SAP-projekt. Det kunne også gøre, at når jeg så måske skal søge videre i andre databaser osv., at jeg vil være klogere og mere specifik til at finde ud af, hvad det egentlig er, jeg søger. Det er også vigtigt at sige, at jeg jo primært har søgt efter bøger, værker. Afhængig af emne og fagvalg, så kan det også være meget, meget relevant at få videnskabelige artikler, tidsskriftsartikler, avisartikler osv. indover. Det vil I også sagtens kunne finde gennem bibliotek.dk. Vi skal bare huske at bruge afgrænsningen ude til venstre på samme måde, som jeg har gjort, afhængig af, hvad I leder efter.